Vi har indtil nu arbejdet med højre side hypotesetest. Nu skal vi også se på venstre side og dobbeltsidet hypotesetest. Så vi starter med den venstre side, og det gør vi ved at følge eksempel 3.34. Vi har en producent af bær. Den her producent påstår, at 95% af de her bær er stenfri. Vi går nu hen og køber et glas, og vi sætter os og tæller. Og der er altså 227 bær i det her glas. Og af dem er der 10 med sten. Det vi nu gerne vil undersøge, det er, om det virkelig passer, hvad den her producent siger, at 95% af de her bær, de er stenfri. I det her tilfælde, der kan man sige, hvis vi får flere end 95% bær uden sten, så er vi nok ikke kede af det. Så vores kritiske område, det er altså, hvis det er færre end de her 95% af bærene, der er med sten. Så, vi skal først opsætte en nulhypotese, vi skal have en eller anden hypotese, som vi kan teste. Og vi kan jo skrive, at 95% af bærene er uden sten. Hvilket vi så også kan skrive som, at vi har en sandsynlighedsparameter på 0,95. Altså sandsynligheden for, at vi får et bær uden sten, er på 0,95. Det kunne være, at denne her hypotese ikke holdt. Vi skal definere vores alternative hypotese. Og vores alternative hypotese kunne være, at der er færre end 95% af de her bær, der er uden sten. Det kunne altså også formulere som, at sandsynligheden for, at vi får et bær, der er uden sten, er altså mindre end 0,95. Okay. Vi har jo en stikprøve her. Man kan jo ligesom prøve at se, får vi en eller anden idé om, der kan være et problem ud for den her stikprøve. I den her stikprøve, der er der 117 bær uden sten. Vi havde 127 bær i alt, 10 af dem var med sten, så må de resterende 117 være uden sten. Hvis vi lige ser, så 117 delt med de 127, det giver os 0,92. Det vil sige, der er altså i vores stikprøve 92% af de her bær, som er uden sten. Men vi skal altså lige finde ud af, er det nok til, hvis man kan sige, at denne her nulhypotese bliver vi nødt til at forkaste, eller kan vi godtage den? Vi skal have valgt et signifikansniveau. Og vi tager det så vanligt, 5% signifikans. Okay, så det vi nu skal undersøge, det er, hvad er sandsynligheden for, at vi i sådan et her glas, hvor vi så angiver vores stokastiske variabel x som antallet af bær, der er uden sten, hvad er sandsynligheden for, at vi får 117 bær uden sten, eller derunder, når vi har denne her stikprøve på 127 styk. Så, vi skal altså lave en sum. Denne her gang, der er det jo så de lave værdier, vi er interesseret i, så vi lader altså i gå fra 0 til 117. Det vi summerer op over, det er binomialkoefficienten. Og så ganger vi med sandsynligheden for, at vi får succes, altså at vi får et bær uden sten. Det opløfter vi de antal gange, vi får et bær uden sten. Så skal vi gange med sandsynligheden for, at vi ikke får et bær uden sten, det vil sige, at vi får et bær med sten. Det må også så være de resterende 0,05, i hvert fald ifølge vores producent her. Og det skal vi så opløfte i de resterende bær, det vil sige, at vi havde 127. Og trækker ind fra. Udregner vi det her, så får vi 0,105 eller 10,5%. Det vil altså sige, hvis vi tager en stikprøve med 127 bær, så vil der altså være en sandsynlighed på 10,5% for at vi får op til 117 bær uden sten.
Det vil sige, her der har vi jo, at vores sandsynligheden, de 100, eller de 10,5%, det er større end vores signifikansniveau på 5%, så derfor accepterer vi nulhypotesen. Så dermed så kan vi altså konkludere, at ud fra vores stikprøver, der må vi så sige, at producenten må jo nok have ret, og 95% af de her bær, de er uden sten. Vi accepterer altså denne her producents budskab. Hvis det er, vi sådan skulle prøve at plotte vores fordeling, så vil man se, at her der har vi 127, her har vi 0. Altså, hvor sandsynligheden for, at vi får 0 sten, eller bær uden sten, sandsynligheden for, at vi får 127 bær uden sten, så vil vores fordeling nok være skubbet over mod de 127 på en eller anden måde heromkring. Altså, vi skal i hvert fald ikke have ja, en lille for sandsynlighed for, at vi får de 127, men altså, den må nok være rimelig høj, det her antal. Den kritiske mængde, det er jo den værdi, den x-værdi, hvor vi har de 5%, der ligger til venstre for denne her, de 5%, der ligger i den venstre hale, mens acceptmængden, det er den kritiske mængde, acceptmængden, det er jo så resten. Hvis vi ligger i det her område, så er det jo, vi accepterer nulhypotesen, mens i den kritiske mængde, der er det, vi afviser, forkaster vores nulhypotese, og i stedet for accepterer den alternative hypotese. Lad os lige gang prøve også at se på den dobbeltsidede hypotesetest. Sådan der. Til den her dobbeltsidede hypotesetest, der følger vi eksempel 333 i bogen. Og som eksempel, der kan vi prøve at se på en mønt. Vi vil nu gerne undersøge, er en mønt symmetrisk? At mønten er symmetrisk vil sige, at der er lige stor sandsynlighed for, at når vi slår med den her mønt, så får vi plat eller krone. Så vi vil altså se, er den her mønt symmetrisk? Er det 50% plat, 50% krone? Eller er den ene af siderne favorabel i forhold til den anden? Lander vi simpelthen mere på den ene side end den anden? Så vi kunne lige udføre et eksperiment, hvor vi kaster en mønt 80 gange. Når vi gør det, så skal vi jo så lave en hypotesetest, og lad os igen lave det på et 5% signifikansniveau. Vi skal jo så have opsat en eller anden hypotese, og vi kunne for eksempel sige, at sandsynligheden for plat, kaldes P. Vi kunne også have taget sandsynligheden for krone i stedet for. Vi tager for plat. Vi skal bare vælge en af dem. Vores nulhypotese. Det kunne så for eksempel være, altså hvad er det, vi vil umiddelbart forvente? Jeg vil nok forvente, at halvdelen af tilfældene, der får vi plat. Det vil sige, sandsynligheden for, at vi slår plat med en mønt en enkelt gang, det vil være 0,5. Så kunne vi definere en alternativ hypotese, og det vil jo så være, at sandsynligheden ikke er på de 0,5 for plat. Det vil sige, i det her tilfælde, der tager vi ikke rigtig stilling til, om vi tror sandsynligheden kunne være større eller mindre end vores nulhypotese, men vi siger bare, at den skal være forskellig fra den her nulhypotese eller forskellig fra denne her værdi. Så hvis vi prøver at plotte en gang, og vi gør sådan her, så må jeg sige, vi vil jo nok, hvis vi accepterer vores nulhypotese her, så vil vi forvente, at der vil være flest tilfælde, hvor vi vil slå 40 gange plat. Altså halvdelen af gangene må vi forvente, ifølge vores nulhypotese, at vi får plat. Det vil sige, sandsynligheden for, at vi får 40 gange plat,
må være den maksimale sandsynlighed, vi kan opnå. Så vores fordeling, sådan nogle, måske lidt mere symmetrisk, kunne se ud som der nogenlunde det her. Det vi så er interesseret i, det er at finde ud af, hvor har vi den kritiske mængde. Den kritiske mængde, det er jo igen halerne her. Hvor vi siger, hvor er sandsynligheden for lille for, at vi kan acceptere denne her nulhypotese. I det her tilfælde, der har vi vores kritiske mængde delt ud på 2. Så hvis vi havde vores signifikansniveau på 5%, så vil det sige, at vi lægger de 2,5% i den nedre hale og 2,5% i den øvre hale. Det vil sige, at vi har altså en dobbeltsidig test, hvor vi altså skal dele vores signifikansniveau både til de lave værdier og til de høje værdier. Nå, vi skal jo så finde ud af, hvor ligger det her signifikansniveau? Hvad er det for nogle værdier, der rent faktisk ligger i vores acceptområde her? Og hvad er det for nogle værdier, der ligger i det kritiske område? Sådan der. Til det så kan vi jo lave nogle forskellige udregninger. Hvis vi nu finder ud af, hvad er sandsynligheden for, at den stokastiske variabel er mindre end lig med 30? Det regner vi ud, som vi har gjort før. Plotter ind i Mabel og får 0,0165. Det vil sige, 30, det ligger altså i det kritiske område, fordi vi får en sandsynlighed, som der er mindre end de 2,5%. Hvis vi gør det samme og regner så ud for 31, så kan vi gå lidt højere op. Så får vi en værdi, der hedder 0,0283. Der får vi altså en sandsynlighed for, at vi får 31 eller færre plat. Det ligger altså på 2,8%. 2,8, det er jo større end de 2,5%. Det vil sige, 31, det ligger altså i vores acceptområde. Så vi kan her sige, at grænsen til vores kritiske område, det er altså der, hvor x er 30, og den værdi er med, det kan vi lige sige her, til det kritiske område. Så vi gør det over i den her anden side. Hvis vi nu tager sandsynligheden for, at vores stokastiske variabel er større eller lig med 49, så får vi en værdi på 0,0283, samme som før, fordi det er symmetrisk. Det vil sige, 49, det må altså være med i vores acceptområde, fordi sandsynligheden er større end de her 2,5%. Vi kan også beregne, hvad er sandsynligheden så for, at den stokastiske variabel x, den er større eller lig med 50, og der vil vi få en 0,0165, det vil sige 1,7%. Det er jo altså mindre end vores signifikansniveau. Det vil sige, at vi befinder altså os nu ude, for de x i 50 finder vi os ude i det kritiske område. Så x i 50, den er altså med i det kritiske område her. Hvis vi skulle skrive op, hvordan vores kritiske område, det så, eller vores kritiske mængde, den bliver defineret, så vil sige, at det var altså alle de her værdier fra 0 og opad, indtil vi når 30. Så altså 0, 1, 2, 3, 29, 30. Så starter den igen her ved 50. 51. Og så op til de 79 og 80. Altså op til vores sidste ende af kastene. Så nu får vi altså delt vores kritiske område over to områder, som altså hver er på halvdelen af det her signifikansniveau. Her, der kan man sige, nu gættede jeg nogle værdier. Vi skal se, det bliver så efter påske, hvordan vi nærmere bestemmer de her værdier. Men indtil da, så får I lige en enkelt lille Mabel-kommando. For vi har en Mabel-kommando, der ligger i gympappen, så vi skal altså lige... Sådan der. Vi skal lige huske at indlæse gympakken, gerne med de der kolonner efter, så vi slipper fra den der blå tekst. Så har vi en Mabel-kommando, der hedder binomialtest. Binomial, alle sammen små bogstaver, test med stort T og resten småt. I denne her kommando binomialtest, der kan vi starte med at indsætte vores antalsparameter.
så sætter vi vores sandsynlighedsparameter, og så sætter vi vores signifikansniveau. Det var altså her 0,05. Og så lige selvfølgelig med punktum, når vi gør det i Maven. Så det er altså signifikansniveauet. Derefter, der skal vi skrive typetest. Nu skriver jeg lige typetest her. Det her type af test, det kan være tre forskellige dele. Vi kan have en venstre side, så skriver vi venstre. Vi kan have en tosidet, altså en dobbeltsidet, så skriver vi tosidet i et ord. Eller vi kan have en højre side test, så skriver vi højre. På den her måde, så vil vi få et plot. Hvis vi for eksempel her, for vores eksempel her, vil vi så skrive binomial test. Vores antalsparameter var 80. Vores sandsynlighedsparameter var 0,5. Vores signifikansniveau satte vi på 0,05. 5%. Vi skulle have en tosidet test. Så skriver vi sådan her. Det vi så får ud af denne her kommando, det er et pindediagram. Så hvor vi så får noget, der ser sådan her ud, med en masse grønne pinde, mens pindene i enderne, som der er det kritiske område, de vil være farvet røde. Nu med bare, når vi ser plotter, så vil vi se det fra 0 til 80. Men hvis I sådan lige hiver i det, så kan I så zoome lidt ind på de her områder, og så kan I få en lidt mere idé om, hvor er det, I skal lede efter det her kritiske område. Altså, hvor er det de her værdier omkring de kritiske værdier, hvad er det for nogle sandsynligheder, I skal regne ud. Så det kan i hvert fald give en lille hjælp til at se, hvordan finde det her kritiske område.